Hej allesammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Lars Brandt, og velkommen til den her kanal. I dag, der har jeg Alexander. Yes. I dag, der skal vi lave sådan en vennetest, hvor vi har skrevet 5 spørgsmål hver, og så skal vi prøve at se, hvem kan svare på det. Ja. Hvem skal starte? Starter jeg? Okay, hvornår begyndte jeg på YouTube? For en måned siden. Nej, for 3 år siden. Nej. Ja, jamen jeg startede jo på YouTube for 3 år siden. Jeg har bare slettet alle mine videoer. Okay, er du klar? Hvad hed min første hund? Jeg aner det ikke. Var det Sasha? Ja, for helvede. Var det Sasha? Ja. Yes, sådan. Hvad for underbukser har jeg på lige nu? Det ved jeg sgu da ikke. Blå. Det er så lidt en talking farve. Vi siger bare. Den fik jeg rigtig. Ja. Okay, hvor mange hunde har jeg haft? Hvor mange hunde du har haft? Eller tæller det der valpe? Ja, uden valpe, så har du haft 4. 6. Sasha, Pike, Nesco, Mino og Abby. Hvornår uploadede jeg min første video? På en måned siden. Elina tjekker. Hej så, og velkommen til min første video. Nej, men det er i november. Okay. Yes. Jeg hedder min mor og min far. Din mor hedder Tina, og din far hedder Michael. Okay. Hvor mange subs har jeg lige nu? Okay. 349. Nej, 57. 357. Nej, 354. Okay, hvad er dit endelige svar? 354. Det er forkert. 333. Fuck. Jeg har ikke gået til anden fodbold. Nej. Jo, jeg har gået til gymnastik. Har du gået til gymnastik? Hvad er min yndlingsfarve? Det er orange. Nej, den er rød. Hold nu kæft, nej, den er orange. Okay, ja. Hvor mange steder har jeg boet? Nu så har du boet 3 steder. Ja. Yeah. Skal vi lave en til challenge? See ya! Yes. Ja. Okay, men han har høretelefoner på, og så skruer han Max op med musik i ørerne. Og så skal jeg så prøve at sige noget til ham. Okay, har du det? Jeg. Kan. Er. Kan. I. Kan. De. Jeg. Du. Jeg. Kan. Høre musik. Okay. Kan. Godt. Lige. Ost. Jeg kan. Godt. Lige. Ost. Yeah. Jeg. Hvad? Jeg kan. Godt. Ja. Lige. Jeg kan godt lide. Jeg vandt nu lige. Okay. YouTube. Jeg kan godt lide YouTube. Alec. Er. Kan. Er. Virkelig. Åndssvagt. Virkelig. Åndssvagt. Og. Dum. Tak fordi I så med på den her video YouTube. Husk, jeg skal lave en der video, så skriv nogle challenges lige her nedenunder. Og så skal vi også se, om vi kan få 30 likes på den her video. Plus, I kan gå ind og følge Alexander Instagram-profil. Jeg giver et link lige nede i beskrivelsen, så kan I gå ind og følge ham, fordi at han trækker til nogle følgere. Husk også, at I kan subscribe den her kanal, og hvis I kunne lide den her video, så husk at give den her video et like. Hvis I gerne vil se mere fra Alexander eller med nogle andre, så også give videoen et like. Men bare gerne have like, så kom. Ja. Ellers er ikke så meget mere, siger YouTube. Vi ses en anden gang, YouTube. Ses.